Stadion Rømø er gode ferieoplevelser og masser af fester. Oplev Rømø by Night og få den rigtige klubstemning ind under huden. Rømø byder på 2 super lækre, eksklusive natklubber. På Beatsen, Boogie og Pure Passion er der festgaranti, hvor de fedeste DJ's fyrer tidens vildeste hits af hele natten. Café Cava er det perfekte sted at starte byturen med lækker mad og kølig vin. Caféen er det perfekte forspil til en lækker aften på Rømø. Vi glæder os til en god ferie sammen med dig og tusindvis af andre unge plus 18 år.